Danmark eksporterer flere tusind ton affald til udlandet hvert år. Det på trods af, at de danske kraftvarmeværker bliver nødt til at importere affald til forbrænding. Et underligt paradoks, mener de hos Nordvest Sortering. Altså, der er masser af affald, der går ud af landet, som vi bruger herhjemme, men politisk er skruet sådan sammen, så det, sådan er det jo. Det er den danske statsafgift på forbrænding af affald, der gør det mere rentabelt at køre affaldet til udlandet.